bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mit fætter, de har travlt over det bare. Vi har... Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator med det kan intet gøre. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den. Vi knæpper den nu. Vi har Bellahøj, vi har Nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mit fætter, de har travlt over det bare. Vi har... Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator med det kan intet gøre. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved